Danmark er der mange traditioner omkring runde bryllupsdage. Og om man er kongelig eller ej, så skal man være forberedt på lidt af hver på den store dag. Sådan er det også hernede på Falster. Mimi og Britt har guldbryllup i dag, og tradition tro, så skal vi vækkes med musik. Og det skal jeg da med til. Så jeg skal følges med en trio, der er bestilt til at spille her til morgen. Hej, velkommen. Men jeg forstår ikke, hvorfor man skal vække det stakkels brudepar så tidligt om morgenen. Og oven i købet med alverdens larmende blæseinstrumenter. Det er godt nok tidligt, drenge. Ja, ja. Det er dejligt at høre op fra formålsen. Ja, I er en trio. Ja, men hvad hedder I som band? Jamen, vi hedder Blowing Boys. Så når vi er ude i dag, så siger vi, at vi har et blowjob, vi skal ud til. Ja. Det er så der, den hænger. Ja, tak. Hvad er dit førstehåndsindtryk, da du møder Blowing Boys? Jamen, det ligner, der er tre gutter, der er klar til at spille. De er jo flot dresset. Det er jo lige lidt Olsen-banden, men noget der. Ja, I venner, drenge. Så kom. Er der nogen af jer, der har været særlig at fejre guldbryllup endnu? Jo. Ja, det skal jeg lige høre. Ved man godt, at der kommer musik? Man ved det hele, men man virker overrasket. Ja. Da vi troppede op i går aften, så begynder at bruge og sætte op, og det, det ved de også godt. Hvad foregår der derude? Nå, det ved vi ikke. Nej. Og de må ikke komme ud, og de må, så er der en anden ting, de må ikke gå ud igennem æresporten. Så når den er sat op, så er man en form for husarrest. Ja. Du må gerne det samme rum. Ja, for de skal jo have en, jo. Det skal vi. Så kommer jeg lige med nogle sange efter her, så I kan synge med. Ja. Værsgo. Godmorgen. Værsgo. Det burde vi kunne synge med på, ikke? Ja, lige præcis. Ja. Når det er kårbryllup, så er skriften ikke så stor. Når det er, jo højere vi kommer op, jo større bliver skriften. Kronen, diamant, det er jo et A3, kan man sige, ikke? Så skulle jeg tage sin sikkert art, vi skal have. Ja, lige præcis. Godmorgen, godmorgen. Ja, godmorgen. Har jeg så fået sang? Ellers så har Melvin nogle flere. Yes. Er der nogen, vi mangler? Nogen, vi skal vente på? Nej. Nu ved jeg godt, at I ikke er så mange, men vi plejer lige at spørge, er der nogen, der ikke skal være her? Det er Ole, der går ind og laver det, man kalder en selskabsshow. Der var han ligesom publikum op stille og roligt. Nogen er lidt forvirret, som om, er der egentlig det? Og mange kigger over mod mig, og så må jeg jo lige... Vi har et program, vi kører. Så I fortsætter bare. Er I klar? Direkte på nummer 2. Det er jo 50 år, de har holdt sammen, ikke? Det er jo helt vildt. Det er lidt rørt. Ja, det gør man. Det kan man jo ikke lade være med. Godmorgen! Og I er lige stået op. Jamen, vi har stadigvæk nattøj på. Jamen, kom indenfor. Da vi er færdige med at spille, så kalder de ind til kaffe og kage, og der spiller de mænd. Vi har jo bare lige glemt, at det publikum her, det er jo 60 plus, ikke? Så det går langsomt med at få de her mænd til. Det går langsomt. Så til sidst bliver jeg nødt til at stå step lidt og holde varmen. Så mødte jeg med orkester. Ej, hvor godt. The Blowing Boys. Hedder de det? Ja. The Blowing Boys? Ja. No. Så de er ude på job her. Hvad sker der? Det er jo godt. Ja. Det er fordi, de kaldte det selv. Altså, når The Blowing Boys var ude på job. Det behøver vi ikke at høre om. Videre. Jamen, det var vigtigt. Melvin, jeg ved godt, hvad du skal sige, og det behøver jeg ikke at høre. Det er jo... Det blæser, ja. Det blæser, det der messing. Det er så fint. Jeg gider ikke at høre det.